Carsten Jensen, du forsker blandt andet i velfærdsreformer og velfærdsstaten, og jeg ved, at du har argumenteret for, at hvis man gerne vil have nedskæringer i den offentlige sektor, ja, så bør man faktisk overveje at stemme på Socialdemokraterne. Det lyder en lille smule kontraintuitivt. Hvordan hænger det sammen? Ja, det lyder kontraintuitivt, og det er selvfølgelig også sådan lidt skarpt formuleret. Men der er meget, der tyder på, hvis man sådan ligesom kigger de sidste 25 år tilbage i tid, at det er meget konsistent, at når socialdemokrater de er ved regeringsmagten, ikke bare i Danmark, men mange andre steder, så skærer de faktisk i velfærdsstaten. Det er partier, der simpelthen opfører sig, eller har en tendens til at opføre sig væsentligt mere borgerligt, man går og tror. Og det er sket både i Danmark under Nyrup, ligesom det sker under Thorning nu. Det skete i Tyskland med Gerhard Schröder, i England med Tony Blair og i USA med Bill Clinton. Så det er et generelt mønster, faktisk. Og det er jo især sjovt, kan man sige, fordi at meget, når man tænker på den krise, vi har i øjeblikket, og den regering, vi har i øjeblikket, med Helle Thorning, der ligesom gennemfører nogle meget store nedskæringer, så bliver det tit formuleret som om, at det er noget helt exceptionelt. Det er noget helt exceptionelt på grund af krisen, men det er måske også noget helt exceptionelt på grund af de radikale. Men der er altså noget i historien, der ligesom tyder på, at godt nok så er de nedskæringer kommer nu måske særligt dramatiske, men de er ikke unikke. Nej, fordi er det noget, der... Altså, nu siger du, det, man har set det i andre lande, eller man ser det i andre lande også, men det må være noget, der er opstået på et eller andet tidspunkt, at Socialdemokraterne rundt om i Europa er begyndt at føre borgerlig velfærdspolitik og omvendt. Altså, hvornår ja. Sker der noget, der er skiftet? Det er fuldstændig rigtigt, for man kan sige, at i historien, så er der slet ikke nogen tvivl om, at den klassiske fortælling om, at Socialdemokraterne, det ligesom er the founding fathers of the welfare state, at det er fuldstændig korrekt. Man kan sådan i meget grove træk sige, at skillet sker i 70'erne, hvor i Danmark, det er jo personificeret ved Anker Jørgensen, som ikke evner at rette økonomien op. Og dermed så pådrager Socialdemokraterne i Danmark, men sjovt nok også i mange andre vestlige lande, et ekstremt dårligt ry, når det kommer til økonomien. Man har simpelthen ikke tillid til, at Socialdemokraterne de kan finde ud af det der med økonomien. Så det vil sige, at de er bagud på point, og de er bagud på point i forhold til de borgerlige især. Så det bliver i virkeligheden et motiv for Socialdemokraterne op gennem 80'erne og 90'erne, ligesom at vise, at vi kan også finde ud af det der med økonomien. Og det, så det er også det motiv, i virkeligheden, man genfinder i dag hos Helle Thorning, kan man sige. Ikke? Altså, at vi skal også være gode til det med økonomi, både fordi det forventer vælgerne, men det forventer de radikale, vores koalitionspartnere også. Og uden dem, så kan vi ikke komme i regering. Så man er altså tvunget af nogle elektorale grunde til, at man er nødt til ligesom at udvise økonomisk ansvarlighed. Men betyder det så samtidig, at de borgerlige partier er begyndt at føre traditionel rød velfærdspolitik siden 80'erne, eller hvordan forholder det sig? Til dels ja, og man kan sige, det er så den modsatte, virkelig den modsatte tendens igen. Det der med, hvem er ovenud og hvem er bagud på point. Hvor Socialdemokraterne var bagud på point, når det kom til økonomien. Men måske var lidt foran på point, når det kom til velfærdsstaten. Altså det var faktisk dem, det her med at opbygge godt ry og rygte, ikke, som dem, der beskyttede velfærdsstaten. Man kan sige, det var lige præcis det modsatte for de borgerlige. At de havde et godt ry for at være dem, der styrede økonomien. Men til gengæld et ret dårligt ry for at være dem, som ikke bryder sig så meget om velfærdsstaten. Og hvis der er noget danskere og mange andre europæere, de rigtig godt kan lide, så er det velfærdsstaten. Og det er jo lige præcis, altså vi kender jo godt historien med Anders Fogh, som finder ud af, at den ret liberale tilgang til velfærdsstaten, som Uffe Ellemann har stået for, at den duede ikke. Man var nødt til at blive mere venstreorienteret, når man kom til velfærdsstaten. Og igen så er det sjove her, at det er noget, man finder mange andre steder end i Danmark, hvor man har tendens til og betragte mange af de her ting her som noget helt unikt for Danmark, så kan man genfinde det her i Sverige, i øvrigt også i Tyskland og mange andre steder, til dels også i England og sådan nogle steder. Hvordan har du undersøgt det her? Hvordan du kom frem til det? Det kan man gøre på, det kan man gøre på mange forskellige måder. Dels så kan man jo læse aviserne, havde jeg sagt. Men så kan man også lave nogle avancerede statistiske undersøgelser. Man kan sige, at det her det er jo et historisk fænomen, der strækker sig over mange, mange årtier efterhånden. Og man har meget, meget gode budgetdata og andre data på, hvad for nogle velfærdsstatsrettigheder folk de har. Og så kan man simpelthen studere, hvad er udviklingen i tid i forskellige lande under forskellige regeringer. Og så kan man simpelthen se, hvordan den effekt, for eksempel at klassisk borgerlig, altså en borgerlig regering, at den effekt den er forskellig over tid, den udvikler sig forskelligt, men den er også forskellig på tværs af landene. Så i de lande, hvor velfærdsstaten er meget, meget stor, der ser man typisk, at de borgerlige de bliver endnu mere midtersøgende, end de er i de lande, hvor velfærdsstaten er forholdsvis lille. Og grunden er nok, at i de lande, hvor velfærdsstaten er stor, der er der simpelthen større vælgermæssig gevinst ved ligesom at blive mere midtersøgende.
Der er flere midtervælgere, der er velfærdsbegejstrede simpelthen. Men nu kan man jo så sige, du siger det her med, at der sker et skift i 70'erne, i hvert fald i 80'erne. Der er jo nogen af os, der er gammel nok til at huske Schlüter-regeringen i 80'erne. En borgerlig regering skar jo også ned på velfærdsydelserne. Mm. Hvordan forholder det sig? Det forholder sig til den måde, på den måde, at man kan sige, at der var en forholdsvis kort periode af Schlüter-regeringen, nemlig i 82-83, hvor man gennemførte en hel del reformer, fristfrysning, dyrtidsregulering osv. osv. Det var en ganske kort periode, som var kendetegnet ved, at man altså havde den her meget, meget store krise. Så man kan tale om, at de her generelle tendenser, de bliver ligesom sat i parentes, når der er kriser af særlig stor betydning. For eksempel der i starten af 80'erne, og som måske også er tilfældet nu, for man kan sige, at Lars Lykke jo faktisk egentlig slår ret godt afsted med at gennemføre efterlønsreformen og halvering af dagpengeperioden osv. Så der er nogle ganske få perioder af sådan en særlig intens krise, hvor befolkningen ligesom accepterer velfærdsnedskæringer, fordi alle har jo selvfølgelig også en interesse i økonomien og sund, det er klart. Men det, man så under Schlüter, det var, at ganske kort tid efter, at han egentlig havde fået succes med at lave de her nedskæringer, så fik han smæk for det igen. Kartoffelkuren er et godt eksempel, hvor han forsøgte at stramme økonomien, men blev meget, meget upopulær og var nødt til at gennemføre en række velfærdsforbedringer for ligesom at gøre vælgerne glade. Og hvis med den lærer, den ligesom skal bruges til noget i nutiden, kan man sige, at den krisebevidsthed, vi så i en eller anden udstrækning har nu, den fordufter helt sikkert, når vi ligesom kommer ud på den anden side af krisen, og økonomien kommer til at køre igen. Det vil al erfaring tilsige. Og så er vi ligesom tilbage i de gode gamle dage, eller de gode nye dage, hvor partierne de er nødt til at kæmpe om de der midtervælgere, og de ikke vil acceptere nedskæringer. Jeg kunne godt tænke mig at vide, har vælgerne ikke gennemskuet det her allerede? Altså vi ser jo for eksempel, at Venstre på mange måder er det største arbejderparti, der har flest vælgere blandt arbejdere, traditionelle arbejdere. Ja. Er det et tegn på, at vælgerne simpelthen har gennemskuet, hvordan det forholder sig? Det har de måske. Og man kan i hvert fald sige, at der er ikke noget naturgivet i, at Socialdemokraterne kan tillade sig at opføre sig på den her måde her og slippe afsted med det. Det er jo som sagt det er simpelthen baseret på vil sige, en tillid, som vælgerne har. Og den er tillært tillid, ikke en socialisering hos vælgerne. Man forventer, at det her det gør Socialdemokrater, man forventer, at det her det gør Venstre. Og det kan jo ændre sig. Og det er klart, at den krise, vi er inde i nu, og de reformer, Socialdemokraterne de er i gang med at lave nu sammen med De Radikale og SF, de er så store og så grundlæggende, at måske ændrer vælgernes opfattelse. Klart, så får man et helt nyt politisk spil, som er meget, meget spændende, og hvordan det ligesom udvikler sig. Hvad for nogle styrkepositioner partierne så har. Men det er klart, lige i øjeblikket, så er Venstre jo fremme på alle parametre. Men det er svært at forestille sig, at det skulle fortsætte uendeligt. Her til sidst, Carsten, jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan skal man som vælger navigere i et politisk landskab, hvor der på nogle områder, i hvert fald på velfærdsområdet, som du har undersøgt, er vendt op og ned på rød og blå blok? Det er jo et godt spørgsmål, og det er jo potentielt et stort demokratisk problem, ikke, at folk ikke får, hvad de stemmer på. Man kan sige, at der er noget, der tyder på, at folk så faktisk i det her konkrete tilfælde, den konkrete krise i Danmark, jo nok har kunne gennemskue det, fordi at den grad, hvor man har vendt på tallerkenen, den er alligevel uden sidestykke, og det bliver partierne så alligevel straffet for, dem som der er regering i øjeblikket. Jeg har ikke svar på, hvad folk de skal gøre. Man må sige, danskerne er generelt sådan ret vel oplyst omkring politik og sådan noget. Det er det måske også udtryk for det der med, at rød blok faktisk blev straffet. Der er meget vælgerforskning, der tyder på, at under alle omstændigheder stemmer folk på det, som de plejer at gøre. Altså, der er mange andre grunde til, at man stemmer på partier, end lige præcis det umiddelbare politikker, som de fører på et konkret område. Dels så kan det være politikker på andre områder, indvandrerspørgsmål, miljøområdet osv. Og dels så er, så er det sådan, at langt de fleste af os simpelthen stemmer på de partier, vi altid har gjort. Vi er socialiseret til at stemme på bestemte partier. Og det har nok ikke så frygteligt meget at gøre med, hvilken konkret politik partierne egentlig fører. Tak skal du have. Tak skal du have.